Så er vi tilbage igen, og det her, det er den 7. december. What the fuck, no. Jeg skal lige se en gang, hvor lang er den her? Den er 4 cm. Ja, det er den så ikke. Den er 4 høj. 5 høj. 6 høj. Den er 1, 2, 3. 4... Ja, den er 7. Fint nok. Sådan der. Vi skal have lavet vores hus her. Til dem, der ikke ved det, så er det her selve vores... Jeg vil nu på sig sikkert falde ned, der er døde. Men det her, det er vores ting, som vi skal have lavet her. Og det er simpelthen vores crafting room, som vi skal have lavet her, og hvorfor den er tæt på havnen og sådan noget, det er på grund af, igen, vi skal have noget yber fucking nice og sådan noget, det er virkelig nice. Det. Så det er sådan set, hvordan det kommer til at se ud. Flot. Men og så her, der kommer det et, jeg tror faktisk, der kommer noget, hvad hedder det, hvad kan man det? Jeg prøver at se igen. Jeg kan ikke huske, hvad det hed, så nu har vi selvfølgelig altid lige en en plan B, ikke, til at lige finde ud af det. Kamera. Ja, det er det, der hedder. Panorama. Eller panorama. Panoramavindue. Det kommer til at være kørende her, indtil vi når. Det vil sige, sådan jeg sækker, zigzagger, lige herfra, og så vil den fortsætte igennem her, så den kommer til at være sådan, at den mødes her. Men det vil sige, at den skal faktisk være her, det skal så slutte her, og så skal den fortsætte igennem her, hvilket så overhovedet ikke går op. Det må jeg sgu lige finde ud af på et tidspunkt, når vi har nået derned til. Men og jeg kan se, at jeg mister frame rate, hvis jeg bare kigger på de her. Okay, hvis jeg går tættere på. Okay, jeg synes bare, at jeg mister frame rate, da jeg kigger. Nå. Vi skal... Jeg ved godt, det er lidt kedeligt at bare se mig farme af helvede til, men altså... Bare så chill, you know that shit. Og jeg har ikke lige fucking sovet, altså. Okay, det var lige min lykkedag der. 7. december åbenbart min lykkesalm, så det er sådan. 7. december åbenbart min lykkesalm, det er flot. Sådan der. Very nice. Og så skal vi have sovet lidt, fordi nu begynder det sgu at være for overkill at have. Oops. Og jeg ved ikke hvorfor, men altså, jeg er jo single let's play, og ja, så ved I det, ved jeg med. Men vi skal tilbage igen, og vi skal have lavet vores hus. Og nu skal jeg lige finde ud af med det her panoramabillede. Har det ikke noget sand på os? Nå til de har fundet noget sand her. Det vil jeg stikke op brød ud der. Prøv at se, mand. Prøv at se, hvad jeg laver, altså. Jeg vil lave brød. Skal det her pisse? Jeg ved faktisk ikke, om det skal være sådan, at der kommer en etage længere. At den så vil gå sådan her. At der kommer sådan en trappe her. Fordi lige nu så ser det fucking dumt ud, at vi har lavet vores træsøjle lige her. Hvor der kommer en bakke. Så jeg tænker sådan, at det muligvis godt kunne være sådan, at vi måske bare sagde fuck this shit. Og så bare lige så snart vi når hertil. Vi fælder nok det her træ her. Tror jeg faktisk. Vi fjerner der træ her, når vi nu alligevel er i gang. Jeg skal til lys, så han der. Go go. Jeg fjerner også lige der pis. Og jeg skal nok få lavet en eller anden trappe, skulle jeg til at sige, men jeg skal nok på et eller andet tidspunkt måske bare lave en sak, så vi måske får et eller andet pynt ud af det her. Så vi bare er fri for at måske bare få noget for eller andet.
Fordi juletræ, det skal vi have inden den 24. december. Det er jeg lige sat mig for. Det skal vi have. Så fuck Let's Play, så er muligt andet lort, som vi har været at lave, så... Det kunne faktisk være awesome nok, at vi faktisk havde et juletræ inden den 24. december. Det vil sige, vi skal nok have den 22. december. Ej, fuck det. Vi har vores juletræ den 24. december. Der skal vi have det. Det er vores sidste dag, kan man godt kalde det. Det er det sådan set også, fordi så spiller vi sådan set ikke her længere. Jeg må ikke skrive ned i kommentarerne egentlig, hvad I ønsker egentlig i julegave. Det kan faktisk være awesome nok. Ikke fordi jeg kommer og stjæler lidt pludselig, jeg bare siger, det vil bare finde, hvor jeg bor af muligt. Fordi du kan bare sige alt, hvor jeg bor hen på YouTube. Så tror jeg sgu, du har taget fat af noget der. Så tror jeg sgu, der er noget galt. Altså der. Det er sgu. Altså så tror jeg kan finde dig på YouTube også. Hvilket jeg da også kan, fordi jeg kan gå ind under mine subscribers, hvis de ikke gør sig offentlig. Men altså. Hvis du tænker, at jeg kan finde, hvor du bor hen, så kan du godt droppe det. Det kan være, du lige så godt. Nej, men du kan lige så godt lade være. Altså, jeg ved, at det ikke kan lade sig gøre, hvis man gør sådan. Jeg er bare totalt væk lige nu, mand. Vi skal faktisk have lavet en skovl, og vi skal have lavet sådan en her fucker der. Hvorfor kan jeg ikke min bench der? What the fuck? Sådan der. Den skal så være lige der. Den der. Og det der gas der. Fuck that shit. Og så skal vi bare have... Fuck it. Vi skal jo faktisk have fjernet vores... Vi skal jo både grund fjerne vores, hvad hedder det... sukker rør her, fordi eller vores sukkercane hedder det mere, fordi de kan ikke rigtig være her, og det ser måske sådan lidt fucked up ud, at de har vores hus, og så lige pludselig bare right in my face, eller lige pludselig bare nogle fucking lorte sukkercane over the fucking place, you know. Så det kan vi så godt bare fjerne herfra, fordi det har vi sgu ikke rigtig plads til lige nu. Men det er sådan set, hvordan det kommer til at se ud. Det så jeg tænkt mig, det er faktisk, at vi brick, det har jeg ikke rigtig råd til lige nu, så derfor så bliver det altså ud af bare selve vores træ her, eller vores, ja, vores træ. Så, fordi, det bliver sgu for dyrt det andet pis, altså, selvom det godt kunne se ordentligt ud, og vi tænker, jamen det er jo jul og sådan noget, det kan jo være ordentligt og sådan noget. Nå, no. Not by Let's Play, you know it. Og så gør vi sådan her, og så... Så har vi ikke noget af det her, fordi vi skal sådan set bare have lavet noget fucked up. Vi skal lige have set en gang her, fordi... Nu er du så lige at høre der passe noget igen her, det må jeg nødt til. Må så bare nødt til. Jeg skal lige se en gang her. Hvad fuck har jeg lavet her? Hvis vi nu siger, at den her, den er som den er. Det kunne måske godt lige ordnes en gang. Måske bare lige en lille smule. Og siger, at... Herfra. At den så kommer derfra og siger det vil jo sådan set rigtig rådne, hvis man har det lige ved siden af vores vand. Så lad os lige fylde de her regler her i de rigtige. Sådan her. Hvis vi gør sådan her, og så lige pludselig bare siger, at der skal vores... Vi kan jo også bare sige herfra, der er vores glas. Og så vores panoramabillede, det kommer her, eller på det rane med glas. Kommer til at gå her. Og så skal vores træsøjle så være her. Det kan vel egentlig godt gå an. Men jeg tænker også sådan, at det måske er også sådan, hvis man... Okay, det kan vi så ikke. Så fuck that, boy, as I say right now. Håber vel, at det skulle der egentlig. Sådan der. Og skal vi fjerne det lortetræ der, fordi så bliver det bare noget awesome fuck. Fordi lige nu, så fucker det fuldstændig op. Nå, okay, vi skal lige fjerne den her. Der, fint nok. Og jeg har ikke et sted, hvor jeg kan komme ned.
Det havde så alligevel. Vent lidt. Jeg har sådan set brug for noget mere af det her, så hvis de får en gang det her. Så vi lige kan få ordnet det her jo. Når det alligevel er den 7. december lige her jo. Så det er bare awesome. Lad os lige få lavet det her, pis. Bare sæt den rundt omkring, så vi har brug for det for i hvert fald. Og så burde det sådan set være der nogenlunde. Skal det sådan, er det som det er? Det er det. Godt så. Så skal vi skal få lavet det her til vores... Shit. Og nu har jeg makro på igen, gutter, så... Åh, oh, jeg har sat det her makro forkert her, kan jeg se. Kabum, kabum, kabum. Åh, oh, nå okay, det var måske bare en lille smule farligt, det der. Nå, det kan du ikke bare få. Forup. Åh, oh, ja, okay. Det må være der. Sådan der. Det er så fedt at have makro lige nu, fordi man bliver bare så hurtig og færdig af den her grund. Og så kommer vores panoramabillede, så skal vi bare tilbage igen. Fuck, skal det lige der. Okay, jeg tror lige at rykke den pis. Det der bliver der ikke rigtig brug for lige nu. Og jeg kan selvfølgelig ikke løbe. Det er jo bare så pisse fedt. Hjørnerne, by the way, de bliver lavet om til brick. Eller bare selve brick root. Eller ikke brick root, det bliver lavet. Brick root, what the fuck. Jeg kan slet ikke tale lige nu, altså. Pisse fuld. Pisse meget på drugs, altså. Nej! Oh my god. Nå, så er vi nødt til at funde det her. Selv det her træ her, det bliver lavet ud af hjørnerne. Så lige nu så skal vi faktisk bare fjerne vores planks igen, så skal vi have sat det her pis her igen. Det er bare awesome. Fuck, jeg synes ikke, at jeg sover, mand. Altså, går det her lort hele tiden ned? Jeg har gået 12 minutter siden sidst. Jeg sov med det samme, da jeg begyndte på den her last bag, eller ikke? Eller var det sidste episode? Ah, okay. Fuck, what the heck. Cheater. Lad os lige få lavet det her pisse os. Altså. Og så her, der kommer vores indgang. Så den kommer faktisk til at gå sådan her. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Eller hvad? Skal vi have lavet den dobbelt? Vi kan jo lige så godt have fået det, at de skal lave den dobbelt. Måske bare sige sådan her. Sådan der. Hvilket så overhovedet ikke går op. Hvad så hvis vi siger her. Der. Og siger der. Hvor. Siger der i stedet for. Det går selvfølgelig ikke op. Nå, så er vi nødt til at bare have den i midten. Fuck det. Så er vi nødt til bare at sige der. Der. Der, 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 ja, det er lige nu, bare lige det mest bedste, vi lige kan. Og vi skal faktisk have sovet igen. Nu skal vi lige have det her. Havde jeg ikke lige, Nå, det er der, fint nok. Fuck, jeg hader om aftenen lige nu. Fuck, hvor det creepy. Og så kommer der bare lige pludselig bare en creeper. Du kaldte, ja. Nja, nja, creeper game. Kom her, de lille svin. No. I will not fucking talk with you now, bitch. Fuck off of my life. Og jeg gider simpelthen ikke at svømme, fordi så kommer der bare en fucked up lige pludselig. Det er bare siger, ah, you can swimming now. No. I'm fucking drunk right now, you know. Fucking drunk.
skulle det være en løgn, at den stod herinde, man bare tænker, hallo! vi skal lige have lavet noget pis her, fordi vi har brug for noget mad og sådan noget. Og lige nu, så har vi sgu ikke rigtig råd til det, fordi det er sådan lidt svært at måske bare gå udenfor og sige og stykke og noget. Så det er meget der, simpelthen bare ikke. Vi skal faktisk lige have sat det her, fordi nu har vi sådan set vores glas. Havde vi egentlig ikke noget... Nej, det har vi ikke. Pis. Jeg troede lige, vi havde noget træ mere jo, så vi kunne have sat det pis. Men det er noget, har vi selvfølgelig ikke noget. Nu skal jeg lige se en gang. Det er bare her, jeg vil have det. Og så var det sådan set det. Så vores panorama glas billede, kald det hvad fuck I vil. Det kommer til at køre sådan, at det bliver lige så stort som næsten stort set etagen her, og det bliver så en lille smule større faktisk, fordi lige her så bliver, hvad hedder det, hvis vi faktisk skulle have lavet tag her, så kommer den faktisk den højde, som vi skal være i. Men det ser måske sådan lidt fucked up ud, hvis den der er den højde, som vi skal have den i, og så lige pludselig skal den være en lille smule højere, fordi vi kan simpelthen ikke være her, fordi den går 3x3 lige nu, hvis vi skulle gøre noget. Og det gider jeg simpelthen ikke til, så vi tager lige den her æderen, og lige får æderen. Og så tager vi lige noget mad, inden vi er dø. Tager vi lige noget mere mad her. Nam. Nu har de faktisk ikke fået den der drop chance mere, fordi... Okay, det har de så fået. Skulle til at sige, hver gang man slår en, så får man den samme sapling. Eller samme seed. Men nu fik jeg lige to saps. Hvad fuck sker med det der saplingspok? Altså. Gider det her ikke at vokse snart, altså. Jeg har ikke engang fucking lagt nogen skeletton. Så jeg kan fucking få nogle af de her boner der. Jeg kommer da og tager det med mine boner. Jeg skal lige få lavet det sidste her, inden vi når at... Det når at blive færdig den her let's play her. Nå, episode. Giv bare tag random. Så lad os lige få lavet det her. 48. Det må være nok til at kunne lave stort set det hele. Håber jeg. Oh shit, det var måske for lavt. Altså bare lige nu. Sådan der. Kan vi nå... Ja, det kan vi sådan. Oh. Sådan der. Og så skal vi bare videre. Hvad fuck skal der her? Okay, vi har bare lavet den her en større. Eller længere. Okay, det kan man ikke. Godt. Hvad er det, der skulle der finde fejl her? Så skal vi bare tilbage igen. Og så vil jeg ikke med det her, så er jeg nødt til at sige, at vi tager med her. Vi skal faktisk teste op. Wow, shit. Virkelig. Ej, okay. What the fuck? Power! Oh, Rangers. Men jeg vil sige, at jeg er med herfra. Jeg er i hvert fald Christian.dk. Og i næste episode, der skal vi faktisk lave videre. Og... Ja, og der håber jeg i hvert fald, at jeg har fået noget glas. I hvert fald i næste episode. Og jeg har... Optifine på, så jeg forstår ikke helt, hvorfor det her det ikke matcher. Fordi panoramabilleder, det ser meget bedre ud, hvis der ikke er nogen ramme på.
lige nu så ser det bare en blok ud, og det er det sådan set ikke rigtigt, hvis man har Optifine på. Så jeg prøvede at kigge om det er på grund af, at jeg ikke har den nye Optifine version på, eller hvad det er. Men det må jeg i hvert fald finde ud af i næste episode. Og så må I have en fortsat god 7. december. Den er blevet optaget den rigtige tidspunkt nu. Eller den, så, den er blevet optaget den samme dag som den 6. i 12. Men den bliver lavet den 7. Eller den bliver lagt ud den 7. Så ja, der kommer to videoer ud den samme dag. Men i hvert fald, nok om det. Så vil jeg tage mere fra, og vi ses meget snart. Og så må I have en fortsat god søndag og god 7. december. Så vi ses, og rigtig glædelig jul. Eller det vil jeg hellere sige den 20. fordi, you know, vi er stadig kun i nyopstal, og ingen har nået til den 10. endnu. Fuck er det? Nå, vi ses.